uden at fornærme de tidligere gæster, vi har besøgt, så vil jeg våge at påstå, at det her det er det mest bedårende selskab, jeg har været i løbet af weekenden. Og det er dig, Pernille, og jeg må lige høre, hvordan er det at stå i sådan en mundering der? Jamen, det er jo altid fantastisk at få lov til at prøve brudkjoler og få lov til at gå catwalken i dem. Men altså, Miss World, og du lader jo til at leve enhver piges drøm. Hvordan er det for dig lige for tiden? Jamen, det er super fedt, det er det. Det er en oplevelse, jeg aldrig nogensinde ville være foruden, og jeg er glad for, at jeg tog mig sammen og meldte mig til. For det krævede lige lidt overvindelse. Men jeg kunne også forestille mig, at der må være nok at se til for tiden for dig. Det må vel også være lidt hårdt? Altså, især efter jeg er kommet ind i Highline Fashion, så er der lidt at se til. Og jeg håber også på meget mere sådan i fremtiden, så det er rigtigt. Men hvad er det i det der, altså udover at man jo får lov til at prøve en masse fantastisk og flot tøj, hvad er det så ved det, du godt kan lide? Jamen, jeg tror bare, det er den der lille pigedrøm der, hvor man får lov til at prøve en hel masse tøj og få sat hår og make op på alt det her. Og ja, det tror jeg, der er rigtig mange piger, der kan sætte sig ind i. Nu har vi jo så lige set showet her, og der er jo drøn på, det er mange monteringer, I kommer igennem. Hvordan foregår det sådan om bagved? Det er hektisk, men jeg synes, det er godt delt op, og vi har styr på det. Efter vi har prøvet det et par gange, så kører det bare. Altså for eksempel den her, den tager lidt tid at komme i den. Der er også snøre bagpå, så det er lige et par gange, man skal prøve det, så sidder det i skabet. Og så kunne jeg forestille mig, at det stempel der, at det er et, man bærer med en stor portion stolthed også? Meget, det er det. Virkelig. Det er en konkurrence, som ja, gør noget godt for kvindeligheden, synes jeg. Så det er meget stolt af. Nu er du så ved Highline Fashion, men hvad er planerne for dig sådan fremadrettet? Jamen, jeg er jo i gang med en uddannelse nu. Jeg er uddannet sygeplejerske, og så er jeg i gang med at læse videre. Så lige nu der er det nok uddannelse, det står på, så det her som fritid.